jeg lavede sådan en video, eller nej, jeg skal lave en video, fordi jeg har lagt en status ind på Facebook. Den tager vi lige om igen. Goddag. Jeg har lavet sådan en status der på Facebook, hvor at hvis jeg fik 10 likes, så skal jeg børste tænder med sådan noget her. Sådan noget her. Cayennepeber. Det er sådan noget chili-agtigt noget. Ja. Godt. Så har jeg det her. Og ja. Kom så. Oh shit. Det er næsten ikke kommet ud. Sådan. Som man kan se, så ja, eller ja, ja. Ja. Nu skal jeg børste tænder med det. Måske skulle jeg have haft noget mælk klar, men jeg skulle løbe stærkere. Ja. Fuck, det smager dårligt. Det brænder. Sådan. Hej. Jeg vil nok lave endnu en video, hvor jeg skal æde en klamp eller sådan noget, men den status kommer nok ud enten i aften eller i morgen.